Har du set Guds herlighed? Og du kan sige, det var da et mærkeligt spørgsmål at stille her på en ny dag. Dagens bibelord er fra Johannes Evangeliets 12. kapitel, og det fortæller direkte om en profet, som rent faktisk så Guds herlighed. Der står nemlig her, det sagde Esajas, fordi han så hans herlighed og talte om ham. Og hvis du nu skulle lede efter tilbage i Esajas bog, hvor profeten Esajas så Guds herlighed, så er der en scene i kapitel 6, hvor han har et vældigt syn. Han ser Herren sidde på sin trone i sit tempel med engle omkring ham. Og der ser han Guds herlighed. Johannes har også talt om Guds herlighed. Og han fortæller også, at Esajas så den også et andet sted. I de vers, der går lige forud for dagens bibelord, så henviser Esajas og Johannes nemlig ikke bare til det syn, Esajas havde i templet, han henviser også til beskrivelsen af den lidende tjener, Herrens tjener, Guds lam, Messias, som kom, som døde på et kors. Der ser du og jeg Guds herlighed. Har du set Guds herlighed? Har du set den i mennesker, som inspireret af Gud og af Jesus, ofrer sig for andre mennesker, som svarer ondt med godt, som lader være med at tage æren til sig selv, som hele tiden vender fokuset hen på andre, og ikke mindst på omsorg for de små og de svage. Har du set Guds herlighed? Guds herlighed åbenbares først og fremmest i Jesus Kristus som den korsfæstede, og den åbenbares i dit liv, i mit liv, i andre menneskers liv, når vi genspejler lidt af den kærlighed, som han udviste, da han døde for os. Lad dagen i dag give andre gennem dig et glimt af Guds herlighed. Lad os bede. Far i himlen, lær os at se din herlighed i den korsfæstede frelser. I lær os at leve, så andre får et glimt af den herlighed i vores liv. I omsorg for de små og de ringe. I venlighed. Når vi vender den anden kind til. Når vi giver ondt igen med godt. Når vi afspejler lidt af den ufattelige kærlighed, som Jesus, et med dig for evighed, viste på Golgatas kors. Vi beder i Jesu navn.